skal vi prøve at se, hvordan den der den hænger. Om vi kan få lavet noget, man kan se derfra. Men helt ærligt, hvad kan du egentlig bruge alle de fine ord til på en arbejdsplads i Danmark? Det handler nok lidt mere om, hvordan det føles på dit fod, ikke? Sig vi sikkerhedsko. Prøv det. Ja, så er jeg spændt på, hvad du har fundet på til på søndag nu. Det er Peter. Vi har været med i Kamerunsen. Kan du levere flaskeren til på søndag? Jamen, det siger nu, hun har fødselsdag eller brugt efter i Peter. Ja, Peter Leveler 24-7, også i weekenden. Ring 8x8 og få f.eks. et vildt 55 tommer smart TV til kun 5.899 kroner. Eller se, hvor lidt du skal give om måneden på din telefon. Om 500 meter vej til venstre. Kør op ad den lille fede vej til højre. Prøv lige at skifte ned i tredje. Drej til venstre, til højre, over bakken. Woo woo, Bob nice. Se, du kan, din frækkert. Den nye Suzuki Swift. Mere udstyr, mere turbo og mere sjov i kæden. 130.000. Kom til Pagliari igen. Ja tak. Kom til Bad & Pizza Night i Bauhaus. Torsdag den 5. oktober mellem kl. 18 og 23 sparer du mindst 20% på AFVDS samt 20% på alle fliser. Og du sparer der helt op til 50% på et stort udvalg af armaturer, badmiljøer og skydedørskabe. Kom til Bad & Pizza Night i dit lokale varehus den 5. oktober mellem kl. 18 og 23. Bauhaus. Mere end et byggemarked. Lider du af mundtørhed, så har du brug for fugtesvar fra E-Gulf. Du kører med fugtesvar, og din mundtænd er klar. Fiks det med fugtesvar, og du kan nyde hvert sekund. Smag med frisk kære, og du der fri af det er klar. Og er du mere til at kysse, så er der et, som du kan spise. Du ved det fugtesvar. Frisk at tage med. E-Gulf fugtesvar. Fås på apoteket. Kom til kæmpe fødselsfest i Dimøbler. Fredag, lørdag og søndag sparer du 25-60% på alle hjørne- og modulsofaer. Med en modulsofa kan du skabe præcis den sofa, der passer ind i dit hjem. Du sparer også 50% på alle vores nocturne silversenge med 4 cm silver og latex topmadrasser. Se alle vores tilbud i avisen eller på id.dk. Vind store penge. Rigtig, rigtig store penge. Fredag er der hele 139 millioner kroner i puljen i Eurojackpot. Så er der nyt køjer hos McDonald's, og burgeren hedder 1-2-3. Det er en tasty cheese til en 15 kroners pris. Yeah. Tasty cheese, og oh, giv mig den pris. Tasty cheese, så værsgo og spis tasty cheese. Tasty cheese. Lige pludselig, så er den der. Den situation, hvor du har brug for et af sygeforsikringen Danmarks mere end 350 forskellige tilskud. Du kan f.eks. få tilskud til tandbehandlinger. Og er du mellem 18 og 25 år, kan du få 100% i tilskud til tandeftersyn og tandrensning. Meld dig ind i Danmark, mens du er rask på sygeforsikring.dk. Kom til ID-Day i Silvan med masser af gør det selv ideer og superstærke priser. Spar f.eks. 50% på domestik skydedørskatteroper efter mål samt indretninger. Levering er gratis med enkelte undtagelser. Husk også vores kæmpe gør det selv konkurrence, hvor du kan vinde et gavekort til Silvan på 2.000 kroner. Fortæl om dit næste gør det selv projekt på silvan.dk/ID, så det tager du automatisk. Vi ses til ID-Day i Silvan. På Superdæk Service ved vi, at selv de bedste biler har brug for service og reparation. Og med mere end 60 komplette dæk- og autoværksteder, mere end 300 kompetente medarbejdere og hele 35 års erfaring, ved vi, hvad du og din bil har brug for. Og så en dag med op til 3 års garanti. Se mere på sds.dk. Superdæk Service. Super godt værksted. En god A-kasse og fagforening behøver ikke at være så dyr. Over 200.000 lønmodtagere har allerede meldt sig ind i Krifa og sparet op til 4.800 kroner om året. Se, hvor meget du kan spare. Meld dig ind på krifa.dk eller 72 27 72 87 og få de to første måneders fagforening til 0 kroner. Krifa. God arbejdsløst. Kan du et bilselskab give et sug i maven? Ja, hvis du bestiller plenty inden mandag, så får du 2 billetter til Tivoli med i købet. Og så får du fri tale, fri sms, fri ms og fri data på mobilen for kun 119. Boom. Bestil på plenty.dk eller ring 93 80 80 80 med kampagnekoden Tivoli. Kom og smag på økologien, som du aldrig har smagt den før. Superbrugsen, Kvickly og Dagligbrugsen holder god smagdag på fredag med masser af smagsprøver på økologiske lækkerier som chokolade, ørbækøl, reservevin og cheeseost. Vi sender dig også i nye spændende smagsretninger. Vi ses til god smagdag på fredag fra kl. 16 i Superbrugsen, Kvickly og Dagligbrugsen.